Case om metode, internethandel, problemformulering. Hvordan kan det være, at e-handel er blevet så udbredt i Danmark? Fase 1. Formålet med vores markedsanalyse er at finde ud af, hvad der skal til, for at flere folk køber dagligvarer på nettet. Fase 2. Problemformulering. Det er et problem, at ikke alle køber dagligvarer på nettet. Hvad er grunden til dette, og hvad skal der til for, at flere folk køber dagligvarer over nettet? Spørgsmål, vi gerne vil have svar på. Hvad køber du på nettet? Hvor ofte køber du ting på nettet? Foretrækker du at handle på nettet eller i en fysisk butik? Fase 3. Det er vigtigt for vores virksomhed, Rema 1000, at få gennemført markedsanalysen. Ud fra resultater ved vi, hvad der skal til for, at vores målgruppe vil købe madvarer på nettet frem for i en fysisk butik. Dette vil give os et indblik i, hvad vi kan forbedre og ændre, og det vil forhåbentlig ende ud i et øget salg. Fase 4. Vi vil indsamle vores data ved hjælp af Google Form, hvor vi herunder vil lave et spørgeskema. Spørgeskemaet skal sendes ud til folk i alderen 15 op til 60. Vi vil både benytte åbne og lukkede spørgsmål for at få mest muligt ud af svarene. Datakilderne bliver kvantitative og kvalitative. Fase 5. Ud fra det, der kan man se, at der er 52 mænd, eller 22 mænd og 29 kvinder, der har svaret på vores spørgeskema. Det vil så i alt sige 51 personer, der har svaret på vores spørgeskema. Og der kan man se, at første spørgsmål, det er, foretrækker du at købe på nettet eller en fysisk butik? Og der har, 18 personer, altså 35,3% af dem, vi har spurgt, sagt på nettet, og så har 33 personer, det vil sige 64,7% svaret i en fysisk butik. Næste spørgsmål, det er, hvor tit handler du på nettet? Og der er der 7 personer, der har svaret aldrig, det vil sige 13,7%. Og 1-5 gange om måneden, det er 37 personer, der har svaret det, det vil sige 72,5%. Og så mere end 5 gange om måneden, det er der 7 personer, der har svaret, og det vil sige 13,7%. Ud fra alder, som der har svaret på vores spørgeskema, der kan man se, at 41 af de personer, der har svaret, har været mellem 15 og 19 år, det vil sige 80%. Og så fra 20 til 29 år, der er der en person, der har svaret, det vil sige 2%. Og 30 til 39 år, det er igen 1%, eller en person, og det vil sige 2%. Så i alderen 40 til 49 år, der er det igen en person, og det vil så sige 2%. Og så ældre end 49, det er der 7 personer, der har svaret, og det vil så sige 13,7%. Og så har vi også spurgt i vores spørgeskema, hvad det er, du køber på nettet. Og der er 40 personer svaret tøj, det vil sige 78,4%. Og så er 14 personer, der har skrevet oplevelse, det vil sige 27,5%. Og elektronik, det er der 13 personer, der har svaret, og det er så 25,5%. Dagligvarer, det er 7 personer, der har svaret det vil sige 13,7%. Og andet, det er 8 personer, der har svaret det, og det vil sige 15,7%. Fase 6. Ud fra vores analyse kan vi konkludere, at de fleste mennesker foretrækker at købe deres dagligvarer i en fysisk butik, da man her er sikker på, at man får den rigtige vare, og man er sikker på, at kvaliteten er i top. Hvis vi skulle få folk til at handle flere dagligvarer på nettet, ville det her være gode tilbud, som kunne trække kunderne til, og at man var garanteret, at kvaliteten var i top. Blok 4. Rema 1000 strategiske planlægning. Vi skal udarbejde en kort præsentation af teorier og modeller, der kan hjælpe Rema 1000 i den strategiske planlægning. At lave en strategisk planlægning er et must for en virksomhed. Vi vil derfor som konsulent hjælpe Rema 1000, så de kan få mest ud af sin handel på internettet. Hvis Rema 1000 benytter sig af vores hjælp,
vil vi med sikkerhed mene, at Rema 1000 e-handel vil ramme flere forbrugere. For at Rema 1000 kan komme i vækstfasen, er det oplagt, at Rema 1000 skal have styr på deres konkurrencemæssige position. Vi har derfor diskuteret i gruppen om, hvordan Rema 1000 kan konkurrere med andre fødevarebutikker. Vi har derfor søgt viden omkring Rema 1000 og deres konkurrenter, og vi er derfor kommet frem til, at der ikke er stor konkurrence på internettet i handel med dagligvarer, og derfor vil det være nemt for en stor virksomhed som Rema 1000 at indtage markedet på internettet. Vi har med hjælp af Ansofts vækstmatrix fundet ud af, at Rema 1000 vil være rig på konkurrencefordele. Vi har derfor valgt at fokusere på markedsudviklingspunktet, da det er vækststrategien, der vil øge salget af sine produkter på nye markeder. Og så har vi begrundelse af valg af modeller. I præsentationen skal du Rema 1000 er en af de største fødevarekæder i Danmark og har nogle af de bedste tilbud og sortiment. Rema 1000 er derfor det oplagte valg til at udvide sig og tænke i nye retninger og dermed slå sig igennem på internettet. Vi er derfor kommet med nogle idéer om, hvordan Rema 1000 kan slå sig igennem på. Vi har derfor talt frem og tilbage i gruppen og kom frem til, at de kunne få oprettet en app, som vil gøre det nemmere for de unge og ældre at se deres Rema 1000 udvalg. For at nemmere kunne se Rema 1000's udvalg. Det skal dog også være muligt at kunne bestille sine varer på appen og kunne få sin bestilling bragt lige til døren inden for 6 timer.